Hvad så alle sammen, og velkommen til Hegum BVH podcasten. Med mig i studiet i dag, der har vi alle gutterne, Krille Kirk og Lille Gat Hans. Yes, sir. Længe siden vi har set en anden dreng. Det er det. Jeg har jo været ramt af noget kyssesyge. Det har ramt mig rigtig, rigtig hårdt, og det har fandme været sørgeligt at ikke at se det nogle af jer drenge, eller nogle af fodboldgutterne heller ikke. Men apropos fodbold, nu når vi er inde på det her, så har I jo spillet 2 fantastiske kampe her i... Resultatmæssigt i hvert fald. Men jamen, kan I fortælle lidt om det? Jamen, altså, vil du starte med at fortælle, Ja, hvordan det kan jeg sagtens. Altså første kamp mod et fint nok hold egentlig. Ja, hvem er det egentlig, vi møder? Det var Støvring. Vi møder Støvring, ja. Rigtig fin kamp. Starter på bænken. For mit vedkommende i hvert fald super ærgerligt, men kampen forløber sig sådan. Vi egentlig kommer rimelig hurtigt bagud, hvor de egentlig spiller sig godt igennem, og forsvaret måske koger lidt, vil jeg vurdere. Måske ikke det helt gode tilbageløb af anfører og generelt midtbanetriven derinde, den var lidt sløj, så det ud som om. Det er Gustav, du refererer til, Ja, og primært Gustav, men også Gabriel Martinez og Laurits Anker så også lidt svagt ud i tilbageløbet der. Så forløber den sig ellers sådan, at vi ellers faktisk kommer op på en 1-1, hvor der derefter kommer op på en 2-1. Lalla, der scorer til 1-1. Lalla laver et lidt heldigt mål til 2-1, det er rigtigt. Ja. Men der har jeg jo vendt og læst lidt, og der sker der jo noget med, der sker der noget for Gus. Får han en åbenbaring, eller hvad der midt i kampen? Jeg tror, han begynder at hælde, fordi det er starten af sæsonen, tænker jeg umiddelbart. Altså, jeg kommer ind fra bænken der, og det er også der magien, den begynder at komme. Ja, du kommer faktisk med et rigtig godt indhop. Altså, du kommer ind, det første du berøring allerede farligt. Ja, 100%. Tæt på også chip keeperen og sådan noget. Så, Rigtig frækt. Ja. Og Gabi ligger et fint indlæg, hvor Gus lige får snittet den til, som Højlund også gjorde for ikke så længe siden, lidt heldigt. Og så ellers fint spil, lidt rodet, lidt kludret. Ja. Så kommer jeg ind og får et rigtig fint indhop, og får simpelthen skaffet et straffe, som Gus jo får foræret et mål til. Pen Merchant. Lige præcis. Og han kan ikke så meget andet, hører jeg. Nej, på ingen måde. Han har også begyndt at, jeg har set, at han er begyndt at øve straffespark til træning. Ja, han har stået i træning, og det er jo ikke fordi, det ser fremragende ud, det han står så det kan godt være, han skal have lidt mere træning. Men det er ligesom det, han kan tilbyde på holdet, kan man sige. Og hvis det så er det, han kan, så er det jo også fint nok. Ja. Og så giver vi jo så også man of the match til ham. Nogen vil mene, at de godt kunne have gået til en anden spiller på den kamp, men altså... Det tænker jeg helt klart også, den kunne. En Wan-Bissaka ude på højre bakken. Ja, altså, spiller en fornuftig kamp på ham højre bakken. Og det, lad mig tage mig lige igennem din kamp. Altså, hvordan... Jamen, altså, starter ind, kommer ind... Selvfølgelig. Ja, altså, fornuftig start på kampen. Altså, vi... der sker egentlig ikke så meget over i højre side. De spiller i en sådan 5-mands forsvar, så har jeg ikke sådan en direkte mand, synes jeg ikke. Så jeg bliver også lidt forvirret til at starte med, så de ender faktisk med at score. Jeg kan godt være lidt i skyld i det, men ellers er det nok også mest Robert, som bliver... Og midtbanen jo. Ja. Men ja, ellers så... jeg vinder min 50-50's faktisk. Ja. Rigtig fin tackling, og der bliver gennemført hele kampen igennem faktisk, vil jeg sige. Tak. Ja. Du spiller alle 90 eller hvad? Eller? Alle 90. Ja? Ja, altså... Okay. Ja. Også lige shout-out her til Nibe Ultras. Ja, selvfølgelig. Og vi aldrig glemmer dem aldrig. Kan I prøve at tage mig igennem målene, sådan, så jeg har et rigtig godt indblik i, sådan, okay, hvordan de ligesom blev scoret? Jamen, altså, som sagt, et hurtigt spil fra Støvrings side. Et par første gang afleveringer, og så er der simpelthen mål. Anders har ingen mulighed for at redde den, så det er slet ikke på hans kappe der. Det er ikke fordi, han er kommet sent i seng. Det var ikke hans skyld den her gang. Nej, altså han var godt nok kommet lidt sent i seng, vil jeg dog sige. Det var ikke meget målmandsomvandring, han fik i den kamp. Godt nok, men havde heller ikke så meget at lave den her. Og ellers så, ja, Lalla. Lidt heldigt, fint nok. Det får så på 1-1, det gør jo det gør. Og så kommer vi så bagud igen, det kan ikke engang. Det var vist bare en kontra, hvor... Ja, det var faktisk midten, der mistede den derinde. Ja, det der blev faktisk råbt af højre bakken, at spillet ud på Jakob Riese. Jeg hørte Gabriel, der mistede den derinde der. Ja, det tror jeg vist, det er rigtigt nok, der var noget om det, hvis jeg husker korrekt. Rygterne går også på, at han stadig er ved at være talt. Han er ved at være gammel. Ja, han er jo begyndt at farve håret, efter at have så mange hår. Ja, for ligesom at prøve at være en del af os unge spillere. Ja. Han havde en fin kamp her forleden, men det kan vi komme ind på senere. Ja. Men de kommer jo så tilbage, hvor der bliver lavet et rigtig fint mål, som sagt. Og så kommer vi jo op på 2-2 indlægget, som vi også lige var inde på. Fint og Gus, fint nok.
Og så får han jo så 2 straffe, som han, ja. Fint forarbejde af både mig til den ene, og så Isidro på den anden. Ja, det er egentlig cirka kampen, og så giver de fuldstændig op. De får et gult kort på det ene straffe, og så er der ikke noget at gøre. Så ja, det er jo rigtig fint. Jamen altså, skal vi gå videre til... vi spiller jo også en kamp her i går. Ja. Som vi, altså jeg synes egentlig, at vi starter rigtig godt ud. Vi får rigtig mange hjørnespark, og en af de her hjørnespark her, de kommer altså videre til, at han tager den ned, lægger den af flot til Sim og Sim. Man bliver lige nervøs for, om han skal plukke den helvedes til, men det gør han ikke. Så han skyder den flot ind i målet, og vi starter ud med at komme foran 1-0. Det er jo sikkert ofte, vi ser ham score mål. Nej. Selvom han er en farlig centerback, det er han faktisk. Det skal vi også give ham, men det er ikke sådan, at det ligger til ham, at han skal score rigtig mange mål. Nej. Det er det ikke. Men ja, altså, jeg synes også, at Sim han spiller en rigtig god kamp generelt igennem hele kampen. Vi kommer så ind til anden halvleg solidt, vil jeg mene. Hvad står der ved halvleg? Der står 1-0 til os, ja. Kampen den går videre, der sker faktisk ikke det store, synes jeg egentlig ikke i anden halvleg. Nej, altså, vi forløber så lidt, at vi egentlig får forsvaret meget godt. Vi står rigtig fint i forsvaret. Senere i kampen får Anders dog en hjerneblødning, da han er blevet påvirket af en af årets angriber, hvor han simpelthen er gået ind i hovedet på ham. Og det kunne Anders ikke klare, det pres, så han vælger simpelthen at lave et straffe ved at gå direkte efter manden. Han var måske kommet sent i seng? Det ved jeg så faktisk ikke, da jeg jo var starter faktisk i den her kamp. Okay. Så jeg var ikke med til at varme ham op rigtig fint. Ja, så jeg ved ikke lige, at han får en hjerneblødning der. Så bliver det selvfølgelig lidt spændende til sidst, men vi havde selvfølgelig styr på det. Vi får også en rigtig stærk spiller som Andreas Bødker, der kommer ind på toppen og gør et rigtig fint arbejde. Ja, jeg synes faktisk, at han spillede en solid kamp efter at have været ude af holdet i mange år nu. Ja, godt at se ham tilbage. Rigtig fint løbearbejde, han får givet sig. Ja, så det var egentlig de 2 kampe, vi har spillet. Rigtig fine kampe. Så jeg tænker, vi også regner med en sejr på lørdag mod Hadsund. Det kan nok skal blive godt. Starter begge 2 ind igen. Rigtig fin start på sæsonen. God valg af træneren. Altså, vi må også rose dem for... Vi må rose Mik, det må vi. Og Bjarke gør det er også fint nok. Gør sin ting. Han har styr på dødboldene, men altså... Så har han vist heller ikke mere at byde på. Nej, det er også det, vi også bliver nødt til at anerkende. Det er nok Mik, der har det store i det, ikke? Ja. Ja, han har jokesene. Han har ikke så meget andet. Og så skal vi heller ikke glemme en Møller, der også er en rigtig vigtig... Møller er jo nok eller Danny D, må vi heller ikke glemme. Danny skal heller ikke glemme. Nej, må vi ikke. Og en Rally, når han også lige stepper til. Det er rigtigt. Og hjælper med at få en rigtig fin... Til Heini. Hvad giver en god stemning ud på bænken? Det er han rigtig god til at byde ind med. Så er han god til at drikke ølene efter kampen. Og spise en god pølse. Ja. Det er nok det, han gør bedst faktisk, det at spise pølse. Jeg elsker pølse. Ja, det gør han godt nok. Det gør han. Det er der ingen som helst tvivl om, det er der ikke. Nej. Det er der simpelthen ikke. Nej. Og apropos alt det med fodbold, så har der jo også lige været en runde Premier League. Første runde endda. Ja, det har der. Hvordan er det gået for dig, Magne, egentlig? Jamen, snakker vi det hold, jeg holder med, eller snakker vi FPL, eller hvad? Jeg vil egentlig gerne høre bare lige med dine tanker med Tottenham først og fremmest. Så jamen, jeg tænker jo, jeg synes, vi spiller en god kamp. Jeg synes ikke, Burnley kommer med særlig meget. Jeg synes, jeg ser nogle ting fra Richarlison, jeg ikke havde forventet, at vi skulle se her i sæsonopstarten. Gør det virkelig, virkelig godt. Kudus, ny signings, virkelig, virkelig positivt overrasket. Det må jeg sige. Han gør det virkelig, virkelig godt. Så får jeg så en nyhed i går aftes, der gør mig rigtig trist. Det gør det godt nok. Tottenham, der har været efter den velkendte offensive midt fra Crystal Palace, nemlig Esse. Og det gik simpelthen i vasken. Det gør det. Og dermed så på under 24 timer, så opsnapper Arsenal altså lige ham. Ja, og de bruger argumentet, at det er fordi Havertz er skadet, men jeg synes, det er lidt tyndt grundlag, når Havertz ikke er camp. Og det sjove er jo også, at Havertz er jo så kommet ud
i dag og sagt, at han faktisk ikke er skadet alligevel. Okay, pudsigt. Ja, så det er jo måske et 200 IQ pull her fra Arsenal, men jeg synes... Men også bare ringe af Tottenham jo. Altså, det må man sige, den skal afgøres. Det skal bare lukkes. Men man kan sige, at den har nok flere ressourcer at arbejde med, så måske har de kunne trække nogle tråde, der har gjort, at de måske har kunne få... Esse er jo Arsenal-fan, så skal jeg huske... Men ja, ellers god sæsonstart, men jeg synes, der skal handles noget, for at hvis vi skal både kunne gøre det godt i Champions League og Premier League, så mangler der stadigvæk noget bredde, synes jeg. Jeg synes ikke... Det kunne helt klart blive en top 6 i år. Ja, det skulle det gerne blive. Det skulle det gerne blive. Og men der skal handles lidt, synes jeg. Hvad har vi med Liverpool? Hvad Liverpool får egentlig en fin start, må vi sige, resultatmæssigt. Kampen er lidt blandet, vil jeg sige. Vi starter rigtig fint ud. Ekitike får en rigtig fin debutscoring. Og så går vi jo så til halvleg der med en sikker 1-0-føring, hvor han så derefter kommer ind og laver en assist til Gakpo, som egentlig lægger den flot ned i hjørnet. Og så går det lidt galt derfra, hvor der bliver koget lidt ned i forsvaret og så videre. Men også godt af Semenyo. Altså, det må man også give ham. Det må man give ham. Det boldtab. Undervurderet spiller i mine øjne. 100%. Og der var jo det racisme mod ham. Det har måske fået ham til at tænke, at nu skulle det være dagen, hvor han simpelthen smed 2 basser ind. Så kampen jo kom op på 2-2, hvor Chiesa så gør det ondt og lukker den til 3-2 i de døende minutter, hvor Salah så bare lige viser, hvad han kan til allersidst og gør det slår så med kisten. Ja, lige præcis. Har jagtet målet hele kampen, og den kom så også. Ja. Jamen altså, hvis nu vi tager udgangspunkt i Ekitike og FPL, altså så har jeg jo valgt at gå med satset og gå med Ekitike, så altså, jeg får jo en rigtig god start på weekenden med fredags, hvor der er, at Ekitike han simpelthen leverer både et mål og et sidst, og lidt ekstra points til mig. Ja, lidt bonuspunkt. Det er et kontroversielt valg, vil jeg også sige, til første game week. Man ved ikke helt, hvad de kommer med, de nye debutanter, men rigtig fint bud, må man jo sige, at det har været. Så, om han spiller jo for en af de verdens bedste hold i verden, så det er jo... Så man kan sige, hvad kan gå galt, men det er selvfølgelig mere om, hvordan Isak står til og så videre, men rigtig fint valg. Og hvordan tror I egentlig, det ender med Isak? Altså, tror I, de køber ham? Jeg tror, han rører til Saudi. Det tror jeg faktisk ikke. Det må jeg være helt ærlig at sige. Jeg tror, at Newcastle holder lidt på ham endnu, fordi de er nogle... Jeg ved ikke, hvad fuck de laver. Men de er jo sure på hinanden. De er sure på hinanden, men jeg tror stadig, de beholder ham. Men Isak, han bare ikke kommer til at overhovedet træne, faktisk. Jeg tror, han kommer til at have lidt et spilstop her, desværre for hans karriere. Og hvis ikke det sker, så er det fordi Liverpool laver et rekordbud simpelthen. Ja. Og Newcastle er tilfreds med den mængde penge, de kan få. Jeg tror det er også deroppe, jeg tænker, altså de skal op i det samme kaliber af Wirtz. Ja, det tænker jeg helt. Fordi jeg tror ikke, de sælger ham, og jeg tror ikke, Isak han vil til Saudi. Det tror jeg nemlig heller ikke. Jeg tror simpelthen, det er for tidligt, han skal gøre. Ja. 100%, ja. Men fint. Men det kan jo være, det jeg tænker lidt. Altså vil han helst tage skridtet og så tage lige til Saudi en sæson måske, og så komme til Liverpool næste år, eller vil han altså blive den klub, han ligesom er uvenner med lige nu. Det er måske lidt det, jeg tænker, hvor jeg tænker, at du kunne være, han du lige to, ligesom for eksempel sådan ligesom Duran. To Saudi, få nogle penge, lidt flere penge, og så tilbage igen. Jeg føler også ikke, hvordan det er gået med Duran. Altså, nu spiller han i Tyrkiet. Ja, det er rigtigt. Ikke mange, der følger med i den tyrkiske liga, så jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at gå for ham nu. Han havde jo en kæmpe sæson i Aston Villa der. Så jeg tænker også, at så snart folk de rykker til Saudi, så er det lidt som om, at karrieren den går lidt i stå. Jeg ved godt, man kan komme tilbage, men det er aldrig det samme. Vi ser det samme med Henderson. Han er også en ældre herre nu. Men ryger til Brentford, der har jo ikke rigtig den store betydning, som han for eksempel havde i Liverpool. Jo. Nej. Men Og på Brentford, tror I egentlig, der har været meget snak om, at de måske er contenders til nedrykker i år? Ja. Hvad tænker I? Hvad tænker I om det? Nej, jeg tror ikke, de rykker ned i år. Hvem tror du så, de 3 nedrykker bliver? De 3 nedrykker, jamen jeg tror faktisk, at West Ham kunne være en contender. De ser rigtig, rigtig dårligt ud i mine øjne. Og Burnley, det er en, der er garanteret, de bliver ikke op. Og så den tredje, jamen altså det kunne godt være Wolves for mig. Wolves, de ser ikke stærke ud i mine øjne. Det er 3 gode bud, synes jeg. Hvad siger du, Kalle? Ja, altså jeg er nok faktisk mere over på Brentford. Godt kunne have en rigtig skidt sæson. De har solgt deres største stjerne, Mbeumo, selvfølgelig. Og har også mistet Thomas Frank, så jeg tænker faktisk... Isak spiller ikke. Det kunne godt være tegn på, at han måske på vej væk. Damsgaard spiller ikke. Altså hvis Damsgaard spiller, så tror jeg, de bliver op. Men hvis ikke, så... Jeg tror simpelthen ikke, det er nok. Men hvis de misser Visa, tror du så også stadig... Så bliver det sort. Og han mistet deres head coach, så jeg tænker sagtens, de kunne rykke ned sammen med Burnley også.
Og den tredje, ja, den er lidt svært. Det kunne godt blive West Ham, det kunne også godt blive Wolves. Jeg tror simpelthen, at West Ham, de ligger en stinker. Det tror jeg simpelthen. Jeg tror også, West Ham ryger ned. Ja. Ingen siger Sunderland her. Er det fordi, de har fået en god start? Ja, en god start kan godt have haft noget at sige. Det er selvfølgelig også West Ham, de så møder, men ja, jeg tror simpelthen bare, med alle de penge, de har fået brugt, købt nogle rigtig fine spillere, så jeg tænker, det har været nok til at holde dem op. De kommer ikke højt op, tænker jeg ikke, men holder sig over stregen. Det tænker jeg 100%. Men hvem vinder i år så? Det tror jeg, Liverpool gør. Ja. Det tror jeg simpelthen, altså, som Liverpool-fan bliver jeg også nødt til at sige Liverpool. Men jeg synes, City så stærkt ud i første kamp også. Men jeg også stærkere, end jeg lige havde forventet, faktisk. Man er også nødt til at tage, altså de spiller mod Wolves. Altså var det City, der var gode, var det Wolves, der var dårlige? Ja, 100%. Men City, de så gode ud. Ja, altså ja, en top 4. Hvad lyder den på i år? Jamen altså, Liverpool er jo der i hvert fald derinde. Ja, 100%. Det kan godt være, at de vinder. Ja. Så. Og så City er derinde for mig, og Arsenal. Arsenal ligger jo som regel nummer 2, så det kan godt være, at de tager den igen i år. Ja. Det er de gode til efter en... Ja, jeg tænker en Liverpool 1'er, en Arsenal 2 som sædvanligt, så tænker jeg en Chelsea 3 og en City 4. En City 3, okay. Ja. Så går jeg faktisk med noget andet her. Jeg tror, jeg siger Liverpool 1, City 2, City tæt på. Tror jeg, og så tror jeg, vil sige, hvis Tottenham får handlet ind, så kommer de i top 4. Så kommer de på fjerdepladsen, det tror jeg. Ja, og der må jeg simpelthen sige, det må man. Jeg tror City tager den i år. Jeg tror, de tager den tilbage igen. Ja. Liverpool 2'er. Og så tror jeg, at... ved du hvad, så siger jeg Chelsea 3'er, Arsenal 4. Ja, Ikke. Så jeg tænker helt klart, at Spurs kommer i en top 6 i år. Jeg tror, Thomas Frank han kan gøre noget magi på det hold. Det tror jeg også. Som vi også så kunne gøre i Brentford. Han havde bare ikke helt de samme og United, kvalitetsspillere. United, de er der jo ikke i år. Nej, altså hvis de er heldige, kommer de måske i top 10. Men altså, de skal få det til at fungere med Sesko, og Kunja synes jeg faktisk spiller rigtig god kamp mod Arsenal. Rigtig fin kamp, men Wimmer gør det også. Han gør det godt, de to. De skal nok lave mål. Men de mangler stadigvæk den angriber der. Jeg tror ikke, Sesko kommer til at gøre det godt. Man nåede ikke at se så meget, men det er svært, fordi United har jo med at ødelægge lidt. Og deres keeper. Keeper skal de helt klart. Og hvis det ikke... ham også... Undskyld. Altså, hvis de ikke får fikset deres keeper, så kan det godt være India, ude for at tage mål, tror jeg. Min øjne. Det er rigtigt. Men apropos Sesko, så er der jo kommet et køb til i London. Gyökeres. Og de to har måske været sat lidt op mod hinanden. Sesko og Gyökeres. Hvem tror I scorer flest mål den her sæson af de to? Ja, det er svært. Lidt samme type spiller, vil jeg sige. Sådan lidt stor klumpet, ikke den store tekniker. Gyökeres så vi jo godt kunne lide at sætte sit hår. Ja, det kunne han. Glemmer heller ikke rigtigt. Glemmer bolden i gangen. Ja. Så jeg tænker, den er svær, men United, som er et lidt svagere hold, så derfor må jeg gå med Gyökeres simpelthen, fordi Arsenal står stærkere. Ja, så går jeg går med Sesko. Jeg er ikke en fan af Gyökeres, hvad jeg indtil videre har set indtil videre. Kontroversielt. Altså, jeg tror også, han får det svært. Jamen, jeg tror United, de kommer til at score nogle masse mål. Jeg tror bare ikke, de kommer til at kunne forsvare sig. Bare ikke mod de store hold, eller tænker du, eller sådan? Altså forsvaret så jo rigtig stærkt ud med Arsenal, må man sige. Jeg ved godt, de taber 1-0, men jeg synes, Luke Shaw og de Ligt spiller en rigtig flot kamp dernede. Så jeg er faktisk spændt på dem, selvom de ikke var så skarpe sidste sæson. Ja. Men ellers en rigtig fin runde, både med vores egen fodbold og Premier League. Men jeg tror simpelthen, at vi vil runde af for første afsnit her, Hegum BVH. Første, måske sidste afsnit. Ja, måske sidste, det er umiddelbart, så bliver det. Men rigtig fint at få en start på det. Ja. Så ellers tusind tak, fordi I lyttede med. Ja, tak til alle de lyttere, der forhåbentlig kommer. Vi ved, at folk er interesserede. Så tusind tak. Vi ses, boys. Ja, det her det godt. Hej.